Videre. Her, skud mig. Hey, mig. Jeg ramte dig lige på hjertet. Det giver held i kærlighed. Den har jeg sgu da aldrig hørt før. Har du selv fundet på den? Nej, selvfølgelig har jeg da ikke det. Altså, den kender alle da. Har du ikke også selv hørt den før, Amalie? Jo da. Grib! Her, skud mig. Au, hvad fanden laver du, Amalie? Ej. Den er fyldt med kridt, og jeg fik den lige i hovedet. Hvor er det ulækkert! Undskyld, det var ikke med vilje. Jeg prøvede at ramme dit hjerte. Er du okay? Nej, prøv. Selvfølgelig er jeg ikke okay. Jeg fik den lige i hovedet. Det er mega ulækkert, Amalie. Jeg tror bare, at jeg smutter nu. Lidt med, dreng. Ja, lad os smutte. Nej, vent. Vi er jo ikke færdige endnu. Skal vi ikke bare fortsætte? Nej, jeg gider i hvert fald ikke mere. Og tusind tak, Amalie. Du skal altid ødelægge det hele. Nå, skal du så den der nye kjole på, du købte den anden dag i København i morgen? Eller? Altså, Amalie, jeg købte den jo, fordi jeg skal have den på i morgen. Den er også rigtig pæn. Ja, farven passer rigtig godt til dig. Ellers havde jeg nok heller ikke valgt den, vel? Jeg tænkte, kan vi ikke lige gå ind og handle? Jeg lovede at gøre det for min mor på vej hjem, så... Amalie, jeg gider også ikke gå i Lidl. Prøv at se, hvis vi mødte nogen, det ville være helt vildt pinligt. Men du har jo alligevel ødelagt min dag, så jeg venter bare her. Hej, Amalie. Her. Tak. Nå, men jeg må også hellere tage det ud. Vent, Amalie. Jeg tænkte, I blev uvenner før. Så kommer du stadig i morgen til Idas fest? Det håber jeg. Det regner jeg det med. Det er jeg glad for. Så ses vi bare i morgen, ikke? Jo. Amalie, jeg glæder mig bare helt vildt meget til i aften. Det bliver så vildt. Ja, det tror jeg også. Det tror jeg bliver vildt hyggeligt. Hyggeligt. Ej, det bliver da fantastisk fedt, altså. Og jeg har tænkt mig at kysse Jonas i aften. Ej, nu kommer de, kom. Ej, jeg tror ikke, den her festen bliver så fed som Mikkels. Nej, fordi Amalie jo ligesom med så hende i dag. Jeg forstår slet ikke, hvorfor Ida vil være sammen med Amalie. Nej, hun går i sådan noget bundegårdstøj. Hej. Hej. Hvor ser det fedt ud. Det bliver bare den vildeste fest. Det bliver så fedt i aften. Hej. Ej, hvor er det bare nogle vildt fede skutter på. Tak skal du have. Hej. Det er en helt vildt fed kjole. Tak skal du have. Hvor har du købt den? Jeg var i København her forleden dag, så jeg købte den derinde. Hej. Hej. Hej, Ida. Hvad så? Jeg har lige taget en flaske sprut med. Ej, hvor fedt. Vi får det så fedt i aften. Hej. Hej, Jonas. Hej, Amalie. Du ser godt ud. Tak. Hvad, Jonas? Jeg siger bare til Amalie, at hun ser godt ud. Er der galt i det? Hej Ida, prøv sprutten.
Den står over i baren. Altså, har du ikke øjne i hovedet, eller hvad? Slap af. Fedt, fedt. Jeg skal jo lave damer i aften. Jeg ved ikke rigtigt. Hvad med dig? Jeg må også spotte nogle rundt omkring. Ja, der er også mange. Ja, det er der. Jonas, må jeg lige snakke med dig? Og ja, Jonas. Jonas, jeg kan så godt lide dig, og hver gang du er i nærheden, jeg kan bare slet ikke få øjnene fra dig. Jeg har ikke de samme følelser for dig. Det er Amalie, jeg kan lide. Var det hyggeligt med Sebastian? Det er fint nok, men jeg synes, det er en god fest. Ja, det er okay. Trine, Ja? har du set Amalie nogen steder? Nej, faktisk ikke. Det er også et stykke tid siden, jeg har set den. Men hvis I ser hende, kan I så ikke lige sige det til mig? Jo, selvfølgelig. Nej, det har drukket alt for meget i dag. Det er helt utroligt. Nå, det er du. Hvor har du været henne? Jeg var på toilettet. Det er også ikke meget, men jeg skal fortælle dig noget. Altså, her lige før, mens du så åbenbart var på toilettet, der dansede mig og Jonas, og vi har danset hele aftenen, og vi har også kysset, og så spurgte han mig, om jeg ikke ville med ham hjem og sove, og altså, det kunne jeg selvfølgelig ikke sige nej til, så, og det er okay for dig, at du bare tager hjem alene, ikke? Ja, det gør jeg. Du er en skat. Amalie, jeg har let efter dig. Du har læst til mig. Jeg troede, du havde travlt med at være sammen med Ida. No way. Hvem har fortalt dig det? Ida? Vil du ikke sidde ned? Hvad fanden laver du, Amalie? Hvad jeg laver? Hvad laver du? Hvad mener du? Jeg troede, vi var bedste venner, og nu sidder du sammen med Jonas. Ja, det tror jeg sjovt nok også, men hun bare taget fejl af, hvad en rigtig veninde er. Ida, er du okay? Pas på din make-up. Malene, vatpind og vatrondeller nu. When you're all alone and you need a friend, I could run 1,000 miles just to be near you and save you from the dark. When you call my name, when I see you smile, all my feelings tells me you're the one I want tonight. I do anything for you. I hope
that you feel the same. I still love you.